Det ser ud, når drengene er i gang. Skal der fotoshoot her? Skal vi prøve at finde et sted? En øde mark eller? Joggeren? Det er bare mere sådan... Sådan op ad der, det kunne da være meget cool. Op ad der kunne det være mega cool. Hvad? Hvad siger du, Jimmy? Ja. Ser det godt ud? Ja. Joggeren står lige på en smøg. Det ikke være federe dernede. Mads er uenig. Hvad siger Dennis? Jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig op på det her. Vildmanden? The Wild Man. Den der vej, den kommer man også. Jimmy, det er din vision. Hvad siger du? Her er vi derovre. Det vil godt have en stor, flot, blå baggrund. Ja. Ja. Op ved, deroppe i solen. Det er den her, han snakker om. Det er det første, så Ja, helt oppe i skibet deroppe. Vi skal bare op for enden, det er ikke noget vildt. Det er godt ud her. Jimmy og Dennis klokken for føden. Mens de to arbejdsvinde, de går herover og holder hånd og ryger. Går vi sgu ikke længere.